Det er toget i den gamle by i Aarhus. Her formidler man historie helt tæt på. En af dem, der forsøger at formidle historie her, er Christian Kær Novak. Jo, vil de tænke dem. 2/5 af den danske helstat er faldet til de stygge prøjser. Men det der med, at man kan give folk en oplevelse med på vejen, og måske give dem noget nyt, og fortælle dem om noget nyt. Altså det her med, hvordan, på hvilke punkter var vi egentlig ens med dem, der levede her i 1864. Jeg tænkte, at hvis de skal i krig på et tidspunkt, så kommer vi til at kæmpe for det tyske rige. Ja, for Bismarck. Ja, det. Godt, det er så trods alt ikke af mig. Men vi føler der med de arme. Nej, jeg kommer jo her fra staden her. Så det er da heldigvis lidt længere nordpå. Så langt træk de dog ikke grænsen. Ja, så vent. Nå ja, men jeg skal ikke forstyrre herren og fruen længere. Ja, i lige måde. Adios. Så nu er jeg i dag gårdskarl her i 1864. Jeg er også lirekassemand i 1864. Bådsmand, gøjler. Der er mange forskellige. Hvis en gårdskarl, der... Det ved jeg ikke, så synes jeg bare, at det at komme ud til det her miljø og få lov til at lugte til mødingen og se rendestenen flyde der, det gør, at jeg kommer til at leve mig lidt ind i det. So far, it's been really good. I mean, I think the museums here are more interactive. The way they've been, built, the way they have been differentiated, the eras, the different time periods, evolving of artists, everything has been told in a very interesting way. So far, it's been very good. Coronasituationen har, ligesom i mange andre brancher, skabt udfordringer. Men virussen er endnu ikke nået til 1864. Der er lopper i byen, som kan ikke springe over en meter, så derfor er det jo vigtigt, at man holder mindst en meters afstand. Ja, vil de tænke dem? Der var så gar nogen, der troede, det var de danske soldater, der havde bragt lopperne med ind. Nå ja, det har jeg godt hørt. Der er ikke det gode danske forsvar. Herren og fruene i byerne er jo begyndt at hælde brændevin ud på hænderne. Ja, førhen der drak man det jo, men nu skal brændevin jo ud på hænderne. Det er også lidt af de nyeste tiltag, men det må vi jo alle følge med for tiden for at holde lopperne væk. Ja. Nå ja. Jamen, så må jeg videre i teksten. Ja. Guds fred. Adios.